Jørgen lige er i gang med at tage dysbilledet her på den her Kia Picanto. Vi har sat målspidseren i dernede, og så også sat en amperetang på. Lige nu der måler vi den i tomgang. Og så vil vi lige finde her tidsrum, den er åben i. Det er den her. Og der. Den er åben. Dysen den åbner i 2,4 millisekunder. Og man kan se her, den blå her, det er vores spænding. Den kan vi se her. Den kører her, og så lægger den så til stille der. Og så klapper den så sammen her. Og så har den jo den der, hvad skal man sige, spidsspænding, eller hvad den hedder, der klapper ud her. Og så falder til ro igen. Og så har vi vores ampere her, vi kan se, der stiger. Derudover så tager vi også lige her for hvor lang tid der går mellem, at der er at dysen den bliver brugt. Så vi tager lige herfra, det er cirka der den slutter, og til den næste her, der begynder her, der går 165 millisekunder imellem dem. Nu prøver vi lige med noget, vil lige at give noget gas, og så skal vi se, om det ikke går nok ændrer sig. Skulle det jo meget gerne. Sådan der, nu har vi så givet en lille gas, og vi sætter den på ny her, så nu åbner den i sådan der 2, for helvede, den kan jeg ikke helt se. Cirka 2,2 millisekunder er den åben, og der går, skal jeg lige se her, der går så, den starter cirka der, der. Nu går der så kun 27,81 millisekunder mellem, at der er en, mellem at den fyrer noget ind i cylinderen, at der kommer en ny. Og så tager vi den også lige på fuld gas. Godt, så nu har vi den her på fuld gas, og så tager vi lige igen her, hvor lang tid den er åben. Her der er den åben 3 millisekunder. Der skal selvfølgelig have lidt mere at leve af, så den er åben længere tid. Og så tager vi her, hvor lang tid lige går imellem, og der går 14,57 millisekunder, så det er jo noget halveret, mens lige at det var omkring 160 eller hvad der gik til at starte med, mellem at den skulle afsted. Så nu skyder den både afsted meget oftere og i længere tid, så det ser ud til, jamen det er jo som det skal være, ikke? Altså, ja, perfekt.